Jeg kan ikke hjælpe. Ja, jeg ringer lige til sindssygehospitalet, Carsten. Og gang skyld gik det ikke ud over mig. Hey, a key to what? Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers. Oh my god. She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra. Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source. The marker homeworld. You have got to be shitting me. Marker homeworld. All right, let's regroup in the control room. We can plan our next move from there. Clark, shake it off. Let's go. Clark! Nå. Hvad er det her? Devin, Marjorie. I'm risking a lot of brave men and women down on that ice cube. Soldiers that could be fighting the war back home. Now, somebody tell me, for the love of God, what the hell are we looking for? Hvad er det? We are looking for hope. Collectible. Support for the war and our ability to fight it are effect. We are out of resources, we are out of public approval, and we are out of time. Just end. Buckle here. Vi skal nu være sådan igen. Det lød som om han sagde mumbo here. Fucking dumt, når vi skal tage alle vatsen for 10 sekunder i et rum, og så... Damn it, Robert! If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to. Either way, it looks like the shuttle's our only shot. Where is it? In the biggest ship of the fleet. Alien mærkende, eller alien mærkende måde at gemme loading screens på. Hvad? At de her elevator, det er en måde på at gemme, altså sådan skjule loading screens på. Det er meget fedt, altså det... At det ikke bare går til en sort skærm, altså sådan loading. Det gør det faktisk ikke rigtigt på noget tidspunkt i det her spil her, synes jeg ikke. Hov, ja. Og vi skal se film. When the black marker was exhumed on the earth in 2214, it defied our understanding of science. It appeared to generate limitless energy, a trait of obvious importance in our resource-strapped times. Det er godt nok en kedelig film. There was an effort to replicate the marker, hoping to... Hold din kæft, det er mig, der har valgt, mand. Du sagde selv, at jeg måtte bestemme film til det, på den her date her. Så sæt dig ned og vær glad for det. But receivers of it via carrier from somewhere deep in space. Det var crowdsteam pad. This marker signal revealed a previously undetected planet, now known as Tau Volantis. We hope to find the source of this signal and finally harness the energy for ourselves. Hvad bliver her? Hallo, dit skvat. Ah! Jeg sagde det jo til dig. De andre gæster bliver sure, fordi at vi fik lov til at se den her film før den. Okay, get flicked, man. Jeg kan sådan mega godt lide kage. Det smager fucking godt. Er vi snart færdige med det her chapter her, eller hvad? Men hvad er det andet rum? Er der et andet rum? Baking. Nej. Shotgun! Wait, dude. Har vi nogensinde været herinde før? Jeg kan faktisk ikke huske. Det kan være, vi har det, men jeg kan ikke huske det.
Så ved vi det næste gang, så skal vi lige fy for helvede, mand. Jeg kan godt mærke, at jeg snart skal i busen, da. Jeg skal finde efter et eller andet. Efter en drik. Ja, og så skal jeg have noget sukker, eller noget. Jeg køber nok en rullade, jeg hedder. Isaac, there you are. Isaac! Prøv lige. Jeg skal lige se hendes health, ting. Hendes hvad? Det der health. Ja. Venstryk, mand. Du fuck, har hun så en lang en, der. Det er så langt, hun har haft pikken op i sig, tror jeg. Hun har bare hacket sig frem til den. Ja. Okay. Bench. Hvor er det da egentlig dumt, Carsten? Fordi vi har fået et shotgun blueprint, men vi har allerede et shotgun blueprint. Hvad er den der shocker der egentlig? Hvad skal shotgun også kræve så meget, man? Shit. Hvad er det? Jeg kan få en plasma kog. Hvad? Det var et eller andet plasma ting jeg kunne få under os. Vent da, det var to plasma guns. Det gider jeg sgu da ikke at have på. Jeg var ved at lave sådan en dobbelt plasma gun. Nej vel. Eller hvad? Det skulle da være fucking dumt, mand. Jeg skal sgu have en federe suit end den jeg har. Hvor er det henne? Jeg gik ved den der dør der er ved siden af bench. Ja. Jeg går lige rundt og looter. Jeg tror aldrig jeg nogensinde jeg var heroppe og loot. Men ja, det var jeg heller ikke. Upgrade. Rick. Hit points. Jeg tror først, jeg skal have lavet den der shotgun, før jeg gør noget af det her. Og vi skal rent faktisk den vej der. Jeg prøver lige at gå ind i kiosken her, og så... Ja. Nå, du vil ikke upgrade, før du kan få shotgun, eller hvad? Nej, fordi det bruger jo det der supplies der. Jeg tror heller bare, jeg vil vente til jeg har fået det, og så... Har du den der Special Forces suit der? Special Forces? Nej, jeg har den der, jeg hedder Eva, og så har jeg N7. Nå, jeg har ikke engang den der N7 der, det undrer mig lidt faktisk. Ja, du har jo Mass Effect installeret, har du ikke? Jo. Men du prøver okay. Den der Special Forces. Det kan være, at... Næh, for du havde den der N7 der, da det var, at vi spillede første gang. Men jeg tror det, fordi at... Måske er det kun Isaac, eller fanden, der har den. Det ved jeg ikke. Åh, fuck!
Jeg ved ikke, om det er det her suit, jeg hele tiden har haft, men altså, det... Ja, det. I'll check it, you have to. Nope. Jeg elsker simpelthen konceptet af det spil her, man. Fy for helvede, jeg skal større sove. Klokken 8 i aften. Der går jeg i seng, tror jeg. Klokken 8 i aften? Ja, der regner med at gå i seng. Vent. Vent hvad? Er det her chapter 4? Eller? Hvorfor da? Jeg er inde i et database, altså. Der er 19 chapters. Det er chapter 4, der. Er vi i chapter 4? Hvad mener du? Hvis du går ind i det der rig. Ja. Og så går jeg til database. Nå? Jo jo. Så skal vi sætte stream på pause, så kan du gå over og købe en... Jo. Så det gør vi bare. Sætter på pause, så kan du... Altså, jeg lader bare streamen køre, jo. Ja, men jeg har sådan... har lavet det der pause... Skærm. Pause-skærm, nå ja. Og der vil jeg bare sige til jer, der ser med på YouTube og sådan noget, altså hvis ikke I allerede har lagt mærke til det, så er det her sådan, hvor vi tager det i et run eller et eller andet, sådan, eller prøver på det i hvert fald. Og der kommer nogle pauser ind imellem, for at vi skal kede os og sådan noget, nogle spisepauser og sådan lidt af hvert. Så, sådan er det. Ja, vi ses om lidt, Karsten. Fy for fanden. Ja. Så pause. Jamen, det smutter du bare over og henter noget drik, så altså. Bare? Du går bare over og køber noget drik. Ja. Energidrik. Kommer lige om lidt igen.